Hej Torben. Jeg lovede jo lige at ville vise dig, hvordan du postede noget fra Edgar Allan Poe-selskabet på din egen profil, som en lille reklame eller påmindelse om, at der altså foregår noget på Poe-selskabets Facebook-side. Så måske så jeg går ind på Facebook, jeg er inde på min egen profil. Jeg vil gerne ind på Poe-selskabets side, så jeg skriver lige Poe heroppe. Der er den. Så går vi derind. Så skal vi ind på Wall. Og her kan du se den afstemning, som jeg reklamerede for på Facebook her. For det er 6 timer siden nu. Og det jeg synes kunne være rigtig, rigtig fint, det var hvis du delte den. Du ser der så share her, der er så nok delt hos dig. Hvis du deler den med dine venner. Det kunne du gøre det her tirsdag eller onsdag, hvornår det nu passer dig at gøre det. Det du simpelthen gør, det er at du trykker på share. Der er så nok del, som jeg sagde før. Så kommer du herind. Så her der står share on your wall, on your own wall. Der står nok del på din egen væg hos dig. Og så kan du se her, der er afstemning med et link, hvor man kommer ind på Poe-selskabet, og der er et lille billede. Så kan du skrive noget her. Der kunne man for eksempel skrive, hvilken Poe-filmatisering synes du er den bedste? Stem her. Det er i hvert fald det, som der står inde på selve afstemningen inde på hjemmesiden. Herefter så trykker du bare på share link, det hedder nok del link hos dig. Så trykker du på den. Yes, this was successfully posted to your profile. Godt. Så går du ind på profil, på din egen profil. Der kan du så se her. Der ligger den som den første. Den er blevet postet for 10 sekunder siden. Det vil sige, at når mine venner går ind på deres homepage, der vil de så se den her øverst. Så når du går ind og deler den på samme måde, som jeg lige har gjort, så vil dine venner også kunne se den. Det er som en lille påmindelse om, hov, det er da rigtigt, der var der en afstemning. Eller hvis de nu ikke lige har været på Facebook, da jeg lagde den på første gang, så vil de lige få en påmindelse om, at der er en afstemning. Så det var det. Jeg håber, det var klart og tydeligt. Vi ses i morgen. Hej hej.